Hjemme hos os, der har vi hvert år givet vores tvillinger en gave hver dag, 24 dage i træk, som har ligget i vores vindueskarm, som julemanden jo har været at bringe til dem. Så for et par år siden, da vores tvillinger var cirka 9 eller 10, nu er de 12, så begyndte de jo at spørge, om det var os, der havde lagt de her gaver i karmen. Og der sagde jeg så bare, at det var ikke os, der havde købt de gaver. Og det var jo et snedigt svar, fordi det var min svigermor, som havde købt alle de der 2x24 gaver, 48 gaver i alt. Og gaverne lå i 2 store sække altid under Sonjes, min mand, som min seng, eller op på loftet et eller andet sted. Og så var det med at finde den frem hver aften. Og den åd de altså et par år, selvom børnene i klassen var begyndt at snakke om, at julemanden ikke fandtes. Så åd de den. Og så her for et par år siden, der havde de besøg af en pige fra klassen, og de legede et eller andet sted i lejligheden, og så kom hun så pludselig frem med de her 2 store sække med nummer 1-24, eller nummer 7, hvad dag det nu var. Det var i starten af julemåneden. Og så sagde hun så, nå, se hvad jeg har fundet her, og så hun rigtig snedig ud. Og så sagde vores piger, at så var det jer, og julemanden findes ikke, og nå, nu ved vi det, og alle mulige ting. Og så om aftenen, så spurgte de alligevel igen mig, er det rigtigt, at det var dig, og det var far, der lagde de her gaver? Og så prøvede jeg lige, jeg vidste godt med mig selv, det ville ikke lykkes, så prøvede jeg lige at sige, jamen som jeg har sagt før, så er det ikke mig, der har købt de gaver. Og så kunne jeg bare mærke, at i det øjeblik, så valgte de at tro på, at jamen, så var det julemanden. Så valgte de simpelthen at tro på. Så det, den går ikke længere hjemme hos os, men det synes jeg bare var et dejligt minde. Så det var bare det, jeg lige ville fortælle. Glædelig jul!